Vi står her med Rasmus Møller Jensen, som både har en sportshest og en avlshest med her til VM i Holland. Og vi kunne godt tænke os, Rasmus, for det første at sige tillykke med B-finalen i dag. Jo, mange tak. Og så kunne vi tænke os at spørge dig, du har både en avlshest og en sportshest med, som sagt. Hvad er forskellen på de to heste? Ja, det er jo to meget forskellige heste, kan man sige, men stadigvæk to heste af meget høj kvalitet. Så altså, og begge to femgængere, men ellers så altså, man kan sige sådan, hvis man skal snakke helt generelt, hvad forskellen er på avl og sport, så er den egentlig ikke så stor, fordi alle sportshester, de kommer jo med avlshester. Så det er jo ikke sådan, at det, der foregår på den ene bane, det er meget anderledes end det, der foregår på den anden bane, og egentlig så prøver man at få tingene til at nærme sig hinanden mere, kan man sige, sådan på den lange bane, ikke? Men ellers er der ikke, altså, det er nok lidt en myte, der er en stor forskel, det vil sige, det er der ikke. Så træningen af en hest frem mod en avlsklasse til VM og en sportsklasse, den er stort set den samme? Det er den ikke, fordi man vil i avlen se, der skal være noget mere power og noget mere knald i program, hvilket jeg har lidt glemt i dag selv, faktisk. Men det er, man kan sige til en avlsvisning, du rider hesten mere ud i grænserne, men det er også fordi, at i avlen, der skal man ud og se, hvad hestens kapacitetsgrænse er, for man så kan få det ned på et stykke papir, og man ved, hvad det er, den avler videre. Så man rider hesten mere, måske mere til grænsen i avlen, hvor sporten er mere et, man kan sige, det er jo et mere poleret billede, og der skal puttes meget mere ridning i det, og det er også ekvipagen, der bliver bedømt der, hvor det i avlen, der er det kun hesten, man ser på. Hvis man sad baglæns, så den gik bedre af den grund, så er det jo ikke, men det gør man så ikke. Det synes jeg, det skulle være et frisk indslag. Ja, nu har du reddet dig videre til en B-finale i fem gange. Ja. Hvad er målet så herfra? Jamen, det er jo at vinde B-finalen. Og så forhåbentlig komme i en A-finale. Han er jo faktisk med hernede som kombinationshest, og det er jo egentlig det er jo gennemsnittet af en pasdisciplin, en tølvdisciplin og en femgangsdisciplin. Og nu har det så vist sig, at han gjorde det rigtig godt i fem gange. Så man kan sige, men målet er stadigvæk at lave en god kombination, og så håber jeg selvfølgelig at komme så langt som muligt i fem gange. Men det er jo, altså at ride finaler til et VM er noget helt unikt, der er helt specielt og en fantastisk oplevelse, uanset om det er B- eller A-finale, så er det, det er jo sådan noget, man kun oplever, i hvert fald maksimalt hver anden år, fordi det er den største kulisse, man kan ride i med islandske heste, ikke? Hvordan vil du beskrive det at ride ind på sådan en sportsbane, hvor danskerne de sidder og... Ja, det er fantastisk. Men jeg vil sige, man er jo... Altså, man er selvfølgelig enormt spændt, inden man skal ind, og meget... Der er jo meget adrenalin i kroppen, og det hjælper selvfølgelig. Jeg har prøvet det før, vil jeg sige. Men det er en fantastisk oplevelse, det er det. Og man skal da også prøve at nyde det, når man er derinde. Men det kan man nok først, når man sådan kan mærke, at programmet er hjemme. Det gør man måske ikke lige i starten. Det handler jo egentlig om at ride max, at man ikke begynder at ride baglæns, som siger, at man virkelig rider sin hest hele vejen rundt og får det maksimale ud af den. Jeg ved, at der var nogen, der måske var overrasket over, at det var Gatput, du blev udtaget på her til VM, fordi I er stadigvæk et forholdsvis nyt bekendtskab. Ja, ja, ja. Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvad det er for en hest, og hvad det er for noget kapacitet, han har? Ja, altså for det første, så har han sådan, så har han den helt rigtige sind- og viljekombination i sport, altså hvor der er sådan både tænding og sluk på, og det er jo enormt vigtigt, at man både kan få den power, som skal være der, når man rider i hvert fald pas, kan man sige, ikke? Men samtidig så skal der også være en slukknap, så man kan skridte, og der skal være en hest, der skal være cool, så den kan tåle at gå på sådan et stadium, som er her lige ved siden af, og sikre, hvor der er. Så det er en ting, han har. Det havde Farsejl også, som også, han havde også det rigtige vilde sind, men en Garbo er så en mere, kan man sige, komplet hest på den måde, at han er stærkere i tølt, og også kan gå andre discipliner, ikke, kan man sige. Afslutningsvis, Rasmus, hvornår ved du så egentlig, at et program det er hjemme? Det er egentlig sådan, man kan sige, altså i fem gange er det jo tit, når man har reddet en, man har, altså for mit vedkommende, at når jeg har reddet en passen på Garbur, kan man sige, så begynder man sådan at slappe lidt mere af, men det er et femgangsprogram er aldrig hjemme, før man slutter, og det er i hvert fald aldrig hjemme, før passen er reddet, fordi det kan man jo se, at det er, der er jo rigtig mange, der ryger ud på den disciplin, ikke? Og det er jo fordi, man kan sige, alt andet, når man rider i et
sport, så er det med kontrol. Det vil sige, at der er en enorm høj grad af kontrol i alle gangarterne. Men lige nøjagtigt i passen, der kommer man over og skal arbejde med indføling eller fornemmelse. Ikke? Og det er nogle ting, der skal ordnes på en tiendedel af sekundet. Så der kommer den indføling, rytteren har. Så altså, du kan ikke ride dig hele vejen ned ad en pas lang side. Du må tørre slip og sparke til, og så klare tingene, når de opstår. Så derfor så er det jo passen så afgørende i 5 gange. Ja, og så tæller den jo dobbelt. Så tæller den også dobbelt, ligesom ja. Tølten er. Ja. Så det er faktisk først i det øjeblik, at du hilser af, at det du er tænker, først, når man hilser af, ja. Men man kan sige, i sådan et tilfælde program, som jeg havde på Garbo, når jeg har lavet anspring til galop, og man har sådan man ved, at nu skal man bare en runde i galop, hvor der selvfølgelig skal rides hele vejen, så ved man godt, nu er fejlmarken i hvert fald betydeligt mindre, end den er, når man starter. Så er det ved at være nogenlunde safe. Men tak fordi du tog dig tid til ja, at tale med os. Ja, det var slet da. Ja.